Jamen altså, jeg stod op i morges, og så skulle jeg træne, som jeg plejer at gøre, ikke? Så er jeg så hold i nakken. Satan! Så skal vi lige nu have en hurtig kaffe. Aloha! Og jeg laver noget radio i dag. Roland, har du overhovedet nået at kaste et blik ned det manus her? Nej. Indimellem der har jeg lovet at komme ud på Christiania og hjælpe med at sælge nogle folkeaktier. Vi har en fandens masse ting, vi godt kan snakke om. Med... Ja. Jeg har altså også kommet til at sige ja til, at jeg skal være bingovært til et eller andet. Der er mange ting, der skal nås. Hej Joy. Hej. Der er nok at se til for Roland Møller. Og ikke nok med det, så har han ikke noget sted at bo. Lige nu har jeg en cykel og et par sofaer til rådighed rundt omkring hos nogle gode venner. Jeg er stressende, det siger sig selv. Man kan ikke rigtig finde den der ro, og lige nu får jeg mange tilbud, får mange manuskripter tilsendt fra alle mulige steder i verden, ikke? Så er det rart at kunne sætte sig ned og læse dem. Det ser dejligt ud, Camilla. Og det kan han på stamstedet Skank på Istedgade i København. Den tidligere Odense Aner flyttede til hovedstaden for 15 år siden. Jeg er i gang med at skyde en Hollywoodfilm med Charlize Theron. Da TV2 Fyn møder ham i København, har han da også allerede ændret dagens program 3 gange. Du kan da ikke klare alt det der, rejser vi. Så skal jeg træne dig og vinterbadet i dag. Og nu står jeg her ved dig, Steffer. Vinterbadet? Ja. Det er godt til spændingerne. Er det ikke det? Nej. Det er sådan en meget spontan type. Altså, der er nogen, de får stress over sammen med mig, og andre, de kommer aldrig til at kede sig. Først blev mødetidspunktet rykket, og så blev planen om en tur i træningscenteret byttet ud med en tid hos kiropraktoren. Vi ses der. Lige nu har Roland Møller succes med en hovedrolle i filmen Under Sandet, og det på trods af, at han ikke er uddannet skuespiller. Da de sagde, at den første film, at du kan sgu ikke lave en film, så blev jeg stedig. Så tænkte jeg, nu skal jeg sgu vise, at jeg kan lave en film. Jeg tror altid, jeg har haft den her lille oprør i mig. Og så har jeg sådan haft krudt i røven, ligesom jeg har aldrig fået stillet diagnosen damp, men jeg har mistænkt mig selv for at have den. Men det er ikke nødvendigvis nemt, når det pludselig går så godt. Nogle gange så har jeg storhedsvandet, og føler jeg verdens bedste. Andre gange så føler jeg slet ikke, at jeg er værdig til at være, hvor jeg er. Så det svinger rigtig meget. Jeg kan huske, da jeg fik rollen, der var det min første, var yes, så var det, oh nej. Og så sådan, jo, det kan måske godt. Ej, det kan du ikke. Ej, hvor du heldig. Kan du, altså, så kører en rullebane op og ned hele tiden, ikke? For livet har ikke altid været præget af succes for den tidligere Fynbo. I bagagen har han 10 voldsdomme og samlet set 4,5 år i fængsel. Men det har gjort ham til den, han er i dag. Hvis du kører safe hele dit liv igennem, så bliver du aldrig lykkelig. Hvis du bare gør det, du ved, du kan. Hvis du aldrig bevæger dig ud af din komfortzone, hvad så? Så får du aldrig en succesoplevelse. Du får kun en succesoplevelse. Det eneste, du lærer noget i hele livet, det er røvturene. Du lærer ikke noget af at vinde. Det er nemt at vinde. Du lærer kun noget, når du kommer ud på tynd is, og du er nede og rammer jorden engang. Vi ses! Og nu kan han trække på sine erfaringer i sit skuespil, i sit arbejde med udsatte børn og unge, og ikke mindst på dagens næste stop. Ej, mami, for fanden, for fanden. Turen går til Radio 24/7. Her har han været på radioprogrammet Politiradio. Og sig til Roland, han ikke skal pille ved den mikrofon, fordi har en intensivstil. Ja. Hvor han diskuterer kriminalsager med en kriminalreporter og en tidligere bandebetjent. Og vi kører nu. Og så er det igen videre i programmet. Men lige nu så skal vi ind til Christianias julemarked, hvor så skal jeg også ind og sælge en Christiania. Goddag, unge dame. Hvad skal du have? Trylleshot eller hvad? Det kunne jeg godt tænke mig. Det er ren magi. Og så kan det også lige blive til et par gode råd. Tillykke med det hele, mand. Tak skal du have. For Roland Møller skal tale russisk i sin næste Hollywood-film. Noget Lars Mikkelsen har prøvet i sin rolle i Netflix-serien House of Cards. Det er så fucking svært. Er du sindssygt? Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg snakker tysk med russisk accent, og så snakker jeg engelsk med russisk accent. Og så skal jeg tale russisk uden accent. Jeg havde helt sang, mand, på russisk. Så gør vi. Og nu har jeg det nok.